Det her, det siger sig selv, at jo flere klik vi har med vores brugere, jo større sandsynligheden også for, at de kommenterer. 5 plus klik, så er der 13% kommenteringsret. Relativt simpel model, men det er meget rart lige at få gjort opmærksom på, at frekvensen er, jo højere frekvens der er på vores antal af brugere, jo nemmere er det også at få kommenteret dem. Og på samme måde med vores kanaler. Vi er nødsaget til at have hele vores marketing mix med, fordi igen, vi er et meget konkurrencepræget marked. Så derfor så er vi nødsaget til at bruge Search Affiliate og bruge en del penge på det sammen med vores bannerannoncering. Så jo flere kanaler vi bruger, jo større sandsynlighed er der for, at brugerne kommenterer til et reelt salg også i sidste ende. Så går vi over og laver en assisted score sammen med vores last click leads og evaluerer på, hvilke mediegrupper og hvilke kanaler det er, at vi får mest ud af, og hvor vi får mest ud af vores penge. Hvis vi kigger på selve leads, så kan vi se, at display-klik, det er ikke ret mange. Det er relativt få, som går ind og klikker på banner og løber ind og køber en telefon til 5.000 kroner. Det er ikke et impulskøb. Så derfor så er det et overvejelseskøb, hvor folk skal finde ud af, hvad det er, de gerne vil have, og de rammer de her 50 forskellige interaktioner, som Pau han forklarede om tidligere, at vi skal have prissammenligninger med. Vi skal have alt muligt forskelligt, de skal ind og søge. Display impressions er naturligvis højere. Desværre er det igen ikke in-screen, som Thomas snakker om. Det glæder vi os utrolig meget til, medierne de kommer til at vise os lidt, at det også kan lade sig gøre. Så display impressions er naturligvis højere på leads. Affiliate click og på PPC, som er vores search, der er salget naturligvis højere, end hvad den er over på display click, hvis man sammenligner på den palette. Og det var lidt det, vi gjorde førhen, da jeg startede 3, da det første, jeg fik at vide, det var, at vi skulle droppe alt, der hed displayannoncering. Det var i hvert fald den tese, vi havde, fordi det kostede 4-5 gange så meget, som det gjorde at få et salg via affiliate eller via search. Så hvorfor proppede vi ikke bare vores x antal 100.000 over på search, og så bare kørte endnu mere branded search? Men hvem skal søge efter os, hvis de ikke ved, vi er der? Så giver det jo ikke nogen mening. Det er derfor, vi samler det i forskellige kanaler. Og hvis vi kigger på den assisted score, og det er der, hvor det giver mening for mig, den grønne, det er, at hver gang, at der er et display-klik, så er der en sandsynlighed for, at 2,32 ekstra salg følger med. Det er, hver gang der er en, der klikker på et banner for en Nokia N8, så er sandsynligheden for, at vi laver 2,32 salg ekstra, er ret stor. Og det samme med display impression, hvor den ligger på 2,10. Affiliate og search ligger noget lavere. Og det er fordi, det er dem, der står og fisker op foran målet og sparker ind i kassen. De lægger ikke op til målene, fordi det er ikke det, de bliver promoveret for. Search er selvfølgelig, der betaler vi stadig per klik, det er jo ikke salgene. Men specielt på affiliate, der får de x antal 100 kroner for at lave et salg. Hvorfor skulle de lægge op til, at der kom salg igennem? Det giver ikke nogen mening. Så derfor skal vi evaluere vores kanaler. Jeg siger ikke, at det ene er bedre end det andet. Jeg siger bare, at vi er nødsaget til at evaluere dem ud fra, hvor vi bruger vores penge, og evaluere ud fra, hvor dygtige de er til det, de gør. Og det her så det er kanalperformance i forhold til tid. Den sidste time, eller de sidste 5 timer, inden at vi får konverteret en kunde, der er op til 80% af interaktionerne, det er med vores search og med vores affiliate. Igen, det viser os, at det er dem, der tager kreditten for salget i sidste ende. Men hvis vi kører den længere tilbage og går helt tilbage til 30 dage, 31 dage og mere, så kan vi se den blå, som er display, der interagerer vi rigtig meget med vores kunder. Reelt set før i tiden, uden at vide det. Det vidste vi ikke. Det ved vi nu. Nu ved vi, at hver gang vi har en bannerannoncering kørende, så har vi rigtig, rigtig mange brugere i nettet. På samme måde vil jeg gå ned i vores forskellige kanaler og evaluere dem også. Du kan også lave en path to conversion på ren search. I stedet for kun at gøre det på marketingmixet mellem de forskellige kanaler, så kan vi gå ned og gøre det på enkelte kanaler også. Der har vi lavet en strategi, eller i hvert fald i gang med, og få lavet en strategi, der hedder en positionsstrategi og en CPO-strategi. Det vil sige, at vi har high assist score og vi har low assist score. High assist score kan være generiske søgninger som HTC, generiske søgninger som Nokia osv. Tidligere hen ville det koste utrolig mange penge at skaffe salg på. Jeg kan huske, at jeg sad selv som affiliate-konsulent hos 3 for 3 år siden, tror jeg, til møde med Kasper Brodsgaard dengang. Hvor jeg forklarede ham, at vi har lige været inde og søge på ordet mobil bredbånd, der ligger du ikke. Hvorfor ikke? Jamen, det var en CPO-strategi. Det kostede for mange penge. Det kostede 2.500 kroner at få et salg på mobil bredbånd på daværende tidspunkt. Så det vil vi ikke gøre. Det er for dyrt.
I dag kan vi se, at ord mobil bredbånd reelt set faktisk assisterer til 5-6 salg mere måske, så CPO'en faktisk skal divideres med de 6. Og det er der, hvor vi går ind og laver en positionsstrategi og en CPO-strategi. For vi har selvfølgelig også ordene 3DK, 3Mobil, HTC, Saia, Price, 499 hos 3, relativt nem at konvertere. Men den assisterer ikke til flere salg senere hen, for der har han næsten allerede købt sin til Saia. Og på den måde kan vi se, at på daværende tidspunkt, vi lavede analysen, der kostede ordet HTC 895. Det vil vi gerne skære væk, det er for dyrt. HTC er ikke, jeg ved ikke helt, om vi gik ind i, at HTC ikke var et ord, vi associerede os med. De laver de fleste smartphones i dag, så det ville det være. Men det var for dyrt for os på daværende tidspunkt. Så gik Power ind og viste mig, at hver gang du laver et klik på HTC, så laver vi reelt set faktisk næsten 2 salg mere. Og så kan det godt være, det giver mening at købe ordet HTC faktisk. Så det vi gjorde, det var at oprette en masse temasider for de nye telefoner, der kommer frem, og så køre search på dem og få en masse trafik ind på dem. Konverterede ikke med det samme, fordi telefonen var ikke engang til salg. Det koster ret mange penge per lead, men lige så snart telefonen kom til salg, så væltede det ind med salg på den her specifikke telefon, i forhold til hvad vi nogensinde har fået før på forsalgstelefoner. Og det var fordi, at vi lige pludselig gik ind og købte ord som HTC, som skabte den relevante trafik, og ikke bare det sidste klik inden salget. HTC Desire Price var så over, der kostede 533 kroner, men assisterede kun til 1,11. Det vil sige, tidligere hen ville det være langt bedre at søge over end HTC. I dag kan de faktisk være equal. En bruger han kan starte ude 22 dage før han konverterer, søge ordet HTC. Så finder han ud af, at HTC det er sgu nok det, jeg skal købe min telefon. Så browser han rundt på nettet, ser prissamlingssider, ser nogle bannerannoncer for 3. Efterfølgende går han ind og søger HTC Desire Price, fordi han har fundet ud af, at Desire faktisk er relativt billig hos 3. Så kører han ind og kigger på den, går ud igen, så kommer han i tanke om senere hen, hov, det var sgu da hos 3, det var arbejde, ikke? Så gik han ind og søger 3 butik, og så kommer vi op, og så kører han sin Desire. 3 butikordet koster 199 kroner, og det vil være der, hvor vi tænkte, branded search, det er vejen frem, det koster os kun 200 kroner per salg. Men havde vi ikke købt de 2 første år, så var han aldrig kommet ned og søgt 3 butik. Og den assisterer naturligvis ikke til noget som helst, fordi der er han allerede i gang med at købe. Og på samme måde med affiliate, der evaluerer vi de forskellige netværk. På det andet tidspunkt havde vi 1, 2, 3 relativt mange affiliate-netværk kørende, hvor vi gik ind og kiggede på, hvor mange leads leverer de hver især, hvor mange assisterede leads, og hvordan var deres assist-score i sidste ende. TradeDoubler var i den given måned en relativt stor leverandør, leverede 300 leads og 500 assisterede leads oveni, men havde en mindre assisted score end AdService reelt set havde. AdService havde en assisted score på 2,31, som er relativt høj i forhold til, hvor mange leads de også leverer. Det vil sige, at AdService har faktisk en værdi her, der næsten kan sammenlignes med TradeDoublers, selvom vi kigger på, at TradeDoubler laver næsten det dobbelte af salg. Og det er den der givende periode, der kan vi se, at vi er nødsaget til at gå ind og lave en dybere analyse for at finde ud af, hvilke leverandører det er, vi skal betale mest til, eller hvilke leverandører vi er, vi slet skal arbejde med mere. Så vi ser sådan en som Mikkelsen Media, der virkelig stikker ud og laver 8,88 assisterede leads på hver klik, de genererer. Det er sur røv for Mikkelsen Media, fordi de bliver kun betalt for de leads, de genererer. Så de har faktisk en enorm værdi for os, uden at vi reelt set betaler en krone for det. Jeg valgte jo så at lukke Mikkels Media ned, fordi de ikke leverede nogen leads til os. Men det var så før den her analyse kom på banen. Så det er, jeg skal ringe til Martin igen, for at høre, om han er klar. Og en opsamling har jeg... jeg har gået 3 minutter over tid, beklager. Opsamling, det er simpelthen, at vi skal evaluere vores kanaler ud for en path-to-conversion-strategi. Og det handler simpelthen om, at det er ikke det sidste klik, men det er hele den assisterede funktion. Og jeg tror simpelthen, at det er strategien og tankegangen i virksomheden, der skal ændre det. Da det her rimelig teknisk setup, som vi ikke sidder og arbejder med i hverdagen, og vi kan ikke sidde og evaluere på det her i hverdagen. Jeg tror egentlig mere, at det er i direktionen hos de forskellige virksomheder, man skal overveje lidt, hvor det er, man bruger sine penge. Og bruge hele paletten er i hvert fald min strategi, fordi vi er et presset marked. Startur er et lidt andet brand, har lidt flere unikke besøgende, så de er måske ikke nødt til at bruge affiliate. Og så tror jeg altså seriøst, at display har en større værdi, end man tror.